og børste med. Som en tyndere creme, en mere elegant creme end den her. Så det her, det passer sammen med det her, og det her passer sammen med det her. Og nu kan I ikke se den her, men det er, at de efter vores opfordring, så har de faktisk lavet en lille tandbørste som til små hunde, fordi de andre, de bliver lige klodset nok. Så de kommer med en, og vi har givet dem et ønske mere, det er, at vi jo godt vil have en med mange flere hår og blødere. Og det er ikke, der er lidt marketing i det, men der er også noget i det, fordi der er mange tanddyrlæger, der anbefaler de her meget bløde tandbørster, men med mange flere hår per kvadratcentimeter. Så det har vi også spurgt dem efter, om de får ligesom at gøre serien endnu mere komplet. Godt. Det var den aktive tandrensning, altså hvor I tager del i det. Så kan vi tage de funktionelle godbidder. Dem har vi nogle længere herovre. Og jeg vil tage... Der er alle varianter her. Se. Det kan i virkeligheden være, at jeg skal tage de andre først, fordi jeg kommer til at tænke på, at jeg skal... Jeg ved ikke, om I kan se noget dernede. Ja. Nu er det Tanja, der gør det, fordi det er hende, der kender Lula bedst der. Det er en morhund, hende Lula. Tanja, er den nok komme op bagved? Ja, jeg kan komme helt ind bag. bag. Også på indersiden? Ja, jeg kan komme helt ind bagved. Ja. Det er det, der gør det så godt, fordi den sidder jo fast. Du har ikke sådan noget plastik, du skal have rodet rundt derinde. Du kan bare give dine fingre, og den kan ligesom slikke på dine fingre og sådan noget. Og så kan du komme gel på, som du synes, fordi så slikker den lige i sig, så den distraherer. Ikke? Men det er bare generelt vigtigt, at man vender den til altså berørt i munden, og så noget forvist tænderne og åbne munden. Kig ind i drøvlen. Ja. Ting, der ligger i huden, altså som indbygget part af huden. Og hvad har man gjort? Vi tager plakstoppen her. Det er rent faktisk det her algeprodukt, der bliver masseret ind i den her. Så der har du både en fornøjelse i, at hunden ligger langt til at tykke det her. Og jeg siger, det her, det er så hårdt som, altså det er lige før det er sten, det er det selvfølgelig ikke, men det er meget hårdt, og der er mange timers glæde i de her tykketing. Og så får de den her bagvendte, det vil sige, giver man det her, så får den det her calcium tilbageholdelse. Men den her samtidig har jo også den effekt, at den har en mekanisk effekt. Altså det vil sige, er der plak eller tandsten op, så bliver de også banket væk eller masseret væk. Så derfor er de rigtig gode. Det var calciumretention, altså calciumtilbageholdelsen i det her, der er bygget ind her. Dem her, de hedder enzymstrips. Det er fordi, der har man taget valle, kender valle fra osteproduktion og så videre. Valle har den effekt, at det er bakteriehæmmende. Så når man tager bakterier væk fra plakken, så har du kun den ene del tilbage. Det er jo madresterne. Og så kan vi ikke få dannet en tandsten. Og vi har ikke den her plak. Så der har vi allerede irriteret opbygning af, eller hvad man siger, forhindret opbygning af tandstenen ved at vi simpelthen hæmmer bakterierne. Det er ikke en antibiotika, så må I ikke forstå det. Det er bare, at det giver nogle andre vækstbetingelser, så de ikke vokser. Så er der lige et arbejderbej her. Der er XC3, og den hedder XF3 i katte. Der er nemlig det smagsstof i, så kattene kan lide det. Men det er simpelthen en opbygning af altså de her valle enzymer. Så er der tranebærekstrakt i, og tranebær, jeg ser, der er en del kvinder, de ved godt, at hvis man har problemer med urinvejene, så er det tranebær, der hjælper, fordi det netop er med til at dæmpe bakterier osv. Så der